Hvad Bastian optager den? Okay. Og nu er det altså min tur til at prøve at lave den vilde chilipære her. Og jeg har fået fat i sådan en totalt stærk habanero chili. Det skulle være på top 10 på den der Scoville-skala. Så nu har jeg altså tænkt mig, at jeg skal prøve at se, om jeg kan spise den her chili her. Og jeg tager så lige en cola, så jeg er klar til at skylle ned, hvis det går helt galt. Altså, nå, okay. Jeg skal altså lige, nu prøver jeg lige. Far, hvor er de der søde snackpeber, vi brugte til madpakken herinde? Bastian, sluk lige for den. Sluk.